og skal lave et testpul, hvor sledteamet gerne skal have sleden sat, så det passer til den her bane, så vi ikke på det nemmeste i verden, det er at bremse det hele op på 70 meter, så afgør det her. Så har de gang i alle fire cylindre, han får en grøn lampe. Vi er klar til testpul, heavy modify. Let's rumble! Så nu skal de gerne finde en smedegearing, så de skal ikke få lavet den, så den så intersektor. Intersektor lader bare, der holder op i skurvognen på enden af banen, men... Lampe.
den er opkunden og prøver at spille noget. Gør klar til sit forsøg i klassen. Det er en god nøjse.
kræfter. Ikke så godt, at de 10.000 næste kræfter har haft for 2-3 år siden seneste som i USA, hvor de kørte imod de bedste amerikanske. Lad os se, hvad I kan tænke på. Come on, 41.